apocalypse. Hey, løs, velkommen tilbage til kanalen. Det er TSN 1400 her. Jeg er i gang med noget med Fortnite, og nu er vi i gang med noget Team Rumble. Og jeg har valgt at lande i Paradise Bounce, som det hedder. Jeg ved ikke, hvad jeg får ud af det. Forhåbentlig godt. Så skal vi prøve at se, om vi kan lande. Jeg ser, jeg er ikke den eneste, der er på vej derhen. Der er på stykker andre. Der er også på vej derhen. Så jeg, der ser ikke ud, som om der var nogen kister på den øverste etage. Der er så på den nederste etage. Der er en SMG, den kunne jeg godt bruge. Også mest fordi jeg har brug for det. Jeg har egentlig ikke lige brug for den der. Lad os se, hvor langt er vi? Vi er okay langt væk fra. Godt. Ja, pistolen kan jeg også godt tage. Bare for at have en pistol. Der er ikke noget. Der er vi herovre, har vi noget herovre. Der er en kiste. Det var der ikke den her gang. Der er noget, en klinger. Ja, det kan jeg også godt tage. Det skal ikke for det. Godt bytte noget, men jeg har bare det her med, jeg har en lille bequest. Om jeg lige får den noget her. Det vil jeg gerne have ordnet. En shotgun. Pump. Ja. Yeah. Hvorfor ikke? Small day. Lad os da lige undersøge alle husene her. Jeg ser, jeg er ikke den eneste, der har fået den samme idé. Lande. Jeg kunne godt lige bruge den shield, han har fundet deroppe. I stedet for det, jeg havde her. Så tak for det, min ven. Og så tror jeg, at vi havde den der derovre. Det kunne være, at jeg kunne få et våben. Ammunition. Ammunition er meget godt af. Assault rifle. Den kunne jeg egentlig også godt have brugt. En heavy assault, den der. Ja. Hvorfor skyder du på mig? Klonfisken. Ah, den der. Så er vi på vej mod cirkelen. Det kan.
gider egentlig ikke. Jeg gider ikke. Team Rumble er okay. Team Rumble er jo det her game mode, hvor man respawner jo. Lidt, jeg ved ikke, var det mit hoved i smadret, det der, det var åbenbart fantastisk. Så har vi noget af vores kvote. Hvor er jeg kommet krig? Ja, man skyder godt derovre af. Skyder for at få den der ned, tror jeg. Ah, den der. Det er jo det, jeg ikke har noget hele med. Så lige under tre gemmer mig, hvis jeg lige healer op her.
Ej, jeg var så til på for en elimination. Så tager vi det bare lige noget af hans ting. Det gik ret hurtigt. Men jeg får da klaret noget af min delis i hvert fald. Også noget af min hoved. Håber der er flere, der fiser rundt på de her hopperboards. Så man kan skyde dem. Og det er det game mode'en Team Rumble. Som forsvinder og kommer lidt som vi andre vil tage under bukser på. Forhåbentlig batteri. Så den er meget god at bruge en gang imellem, hvis man kan se den er der, hvis man kan se der er en masse af de her forskellige eliminations challenges. Helt klart anbefalesværdigt at bruge den en gang imellem. Og noget jeg kan anbefale for jer der spiller meget kære billeder Fortnite, så kan jeg anbefale en app, der bare hedder Companion for Fortnite. Den kan vi få både på iOS og på Android. Og der er der mulighed for, at man kan gå ind og se de her forskellige challenges, og hvis man er sådan lidt, for eksempel, der kan være nogle af de her challenges, hvor man skal finde et bestemt ting et eller andet sted. Og man tænker, hvor filen kan det være? Så kan man faktisk bruge den her app til at kunne finde det på kortet. Så det kan jeg helt klart anbefale, at man bruger den app, hvis man gerne vil det. Hvis man gerne vil have lidt forkant med at klare de her challenges så hurtigt som muligt. Den har jeg nemlig selv brugt sådan i et par måneder. Og så har jeg selvfølgelig lige holdt lidt pause med Fortnite et stykke tid. Af de årsager, at jeg synes selv, at det var ved at være et spil, der gentager sig. Og det gør det stadigvæk, synes jeg. Og derfor er jeg for eksempel begyndt at spille meget Apex og gået lidt tilbage og spille lidt Subnautica. Bare lige for at afveksle lidt, kan man sige, ens dagligdag med de forskellige typer spil, der findes derude. Så det veksler jeg selv lidt imellem lige øjeblikket. Og så der har vi herinde. Ja, en grappler. Ja. Hvordan der? Kommer det hurtigt over. Assault rifle, ammunition, den der. Ja. Skal jeg de våben, vi skal bruge? Hvordan der? SMG, yes, yes, yes. Den kan vi også godt bruge. Er der andre sjove ting her? Der er en shotgun. Og der gør bare... Det er bare ærgerligt. Skal vi lige dreje ud lidt der på bum. Så er der noget mere ham. Og en heavy assault, den tager vi i stedet for den der assault. Ja, ja. Og den der. Og der så var også en øverste etage også. Nå, det var så selvfølgelig også derovre.
så skal man lige tænke sig lidt om. Jeg ved ikke, jeg gider. Det er det shields der, ikke? Noget jeg har undladt, ligesom på grund af pladsmangel, der er på ens inventory, det er at droppe de her, shields, og altså, får man den i starten, så tager man den jo bare, ikke? Men man dropper med at rende rundt med at have health, med mindre man ved, man lige har hunde for at kunne stille sig et sted hen, hvor man kan tage healthen, eller bare samle op, hvor man er. Når man har brug for den, selvfølgelig. Hey, Team Rumble. Hvad skal det? Der er ikke så meget mere der. Gør godt af. Der skal det løbes. Pirat på skovtur, du. Lad os se, om der er fandme ammunition derinde. Ja, der er derinde. Der er fandme mine klinger. Kommer op i luften med den her. Jeg fandt noget shotgun ammo der. Fordi jeg vil bruge den, fordi jeg er kun min SMG og min assault rifle, jeg tænker der på at bruge lige nu. Fik øje på mig der, og tænkte, ah, ham kan jeg skyde efter. Og den der, det var lige så skidt den der, så er den der, så er den også blå. Kan vi bruge den der til at komme lidt videre? Og hvis kommer om den der. Og fisse for jer. Skal vi se. Jeg skal lige have samlet ammunition op her. Materialer. Åh, vi kan da godt lige tage lidt shield. Hvad er min klingers igen?
La da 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 Er det dig, der skyder efter mig, eller hvad vi gjorde? Den er oppe. Åh, oh, jeg er godt oppe. Prøv at se, hvad kan vi, hvad skal vi, hvad skal vi prøve? Prøv lige op herovre. Bare lige for skal skyde. En nede. Ja, altså. Jeg kan se, der er højst endnu. Nu vil jeg prøve at snipe et eller andet sted fra. Se dit ud fra. Ikke en S. Mange også det, var der. I før. Ah. Godt så, så er den her.
denne. Måske ikke blade. Den der. Se, det er en runde, vi kan lide. Den er sjov. Og det er vist også en runde, vi vinder. Sådan. Fint nok. Jamen, jeg håber, I nød de her små runder af Team Rumble. Så jeg håber, I gider at følge med. Del like, subscribe, smid kommentar, tryk på den klokke, så I er sikre på, at I får at vide, når der kommer nye videoer op på kanalen. Jamen, med det kan jeg kun sige, at vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver rigtig hyggeligt. Ej, det bliver fedt. Zombie apocalypse.